Okay, wow. Okay, jeg flyver op i luften. Wow. Hej, der er altså netop kommet noget helt nyt Shady's merch ud, som der er altså en link til nede i beskrivelsen. Nu skal I nemlig bare se, hvad der er kommet. Der er altså kommet helt nyt design til mit merchandise. I kan se det her. Det design er altså kommet på både hoodies, t-shirts og kopper. Og så er det altså også sådan, at der kommer noget helt nyt ud, nemlig en plakat. I kan tjekke det ud på linket i beskrivelsen eller inde på geek.dk. Og lad os så hoppe videre til videoen. Prøv lige en gang at forestille dig, at Overworld nedder og en hang sammen. Ja, det lyder nok en smule mærkeligt, men det er altså hvad der kommer til at ske i den her video. Det bliver mega mega fedt. Men inden den her video lige starter, skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det Camilla, der kommer op på skærmen, som har skrevet: ved du hvad en kat er god til? Den er selvfølgelig god til at gå catwalk. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt tænker dig at komme op i min næste video, skal du bare gå ned og skrive en joke lige ned i kommentarfeltet. Det må altså gerne være for nettet. Det må altså også gerne være noget, du selv finder på. Og så er det ikke så meget andet at sige end nu videoen. Laus! JD! I dag, der har jeg altså gjort så hele verden her. Den kommer til at være i lag. Nej. Hvad? I dag? Ja. Og det hvordan? betyder... Hør du godt efter, ikke? Ja, jeg hører efter. Hvis jeg vi mener efter. Ned her i Overworld, så når vi til neder, helt ned i bunden. Nej, og hvis nej. Vi mener ned ind i neder, så når vi til end, selvfølgelig. Så det betyder, at vi slet ikke behøver at finde en portal i den her video. Vi kan søge bare min direkte ned. Men vi det er for vildt. Vi skal stadig bruge lidt ting. Og der er også et lille catch. Fordi hvis vi kommer ind i neder, så lander vi ikke en portal i så normalt. Vi falder ned fra himlen. Det betyder, at vi skal clutch. Det bliver ret svært. Det er Jenny. Det har jeg sagt til dig. Du ved godt, hvor dårligt jeg er. Ja, det ved du godt. Ja, jeg tror lige, vi skal skaffe nogle pinde og sådan lidt, inden der vi kommer afsted. Jamen, det er sgu da en god idé. Der er masser af pinde i hvert fald. Men... Laust? Hvad? What? Se, hvad der er derovre? Er der en mineshaft derovre? Okay, vi skal over i mineshaften. Okay. Er der ikke masser af kister i sådan en? Jo, men vi har ikke noget mad, skal vi lige tænke på. Det er selvfølgelig der er så smart. Fisk, ja. Ja, det tager lang tid om at blive smadret. Det gør de. Og jeg fik faktisk en fisk. Nice. Nemt. Ja, jeg tænker, vi finder noget mad på et eller andet tidspunkt. Der er en kiste op, Shady. Der er en kiste. Og i Minecraft. Så Minecraft. Og dips. Dips. Nej, jeg så den først, Shady. Du må gerne få den. Jeg tager en kiste herinde. Og hvad der køber? Er der en kiste mere? Hvad? Der køber? Nej, hvad? Okay, jeg smager kisten. Jeg smager bare kisten. Der var diamanter. Åh, hvad? Der var diamanter her også. Nej, no way. Okay, jeg går ned. Okay. Laust. Hvad? Der er en kiste mere. Er der flere? Nej! What? Nej! Er der flere enderpearls? Åh, der er meget! Shady, vi skal bruge de der enderpearls til end jo. Jeg vil sige... Laust, nej! Nej, ikke men hvad? Nå, hvor der er en her også? Der er en mere. Ej, hvad der var også enderpearls i. Nej, mener du det? Okay, vent lidt. Jeg har 12 enderpearls allerede. What? Og 4 diamonds. Jeg har 1. Så har vi 13. What? Ej, hvad? Altså, vi skal have noget træ, og det er lidt dårligt bare, om vi startede i for at finde træ. Men der er sådan... Okay. Nå, den har vi lootet. Har vi det? Og ja, den du startede med, det er rigtigt. Det tror jeg. Vi skal jo bare op. Skal vi ikke bare fortsætte? Altså, vi har faktisk lootet, vi skal bruge. Det eneste, vi mangler nu, det er træ og sådan nogle ting. Og så tænker jeg faktisk, at vi kan komme ind i nether allerede. På det overvej, vi har været i gang i 2 minutter nu med at optage. Det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Det er faktisk den bedste start, du har fået. Ja, det er virkelig også for mig. Det er godt nok vildt. At, jeg er så lidt nervøs for det der clutch der. Det er så godt er nok. Du det? Prøv lige at overveje, at man skal ramme lige på sekundet, for ikke at dø. Og så dør vi, og så skal vi starte helt forfra. Nej, men der er lidt den ting, ikke? Inden vi hopper ind i nether, så sætter vi selvfølgelig en seng dernede, så vi kan få spawn point der. Fordi så hver gang vi dør, så kommer vi bare derned. Og det vil vi meget hellere, så kan vi bare prøve at clutch igen. Så vores ting, de ligger jo bare på jorden ind i nether, indtil vi selv samler dem op. Det synes jeg er en god idé. Det synes jeg lyder som en god idé, Shady. Så Se, jeg kan godt lave. Jeg kan godt starte med at lave sådan et clutch sådan. Okay, jamen altså det får du lov til. Men jeg kan ikke rigtig sætte vand til dig. Man kan ikke rigtig sætte vand i nether. Nå nej. Hvad? Tænk du lige man nej, kan sætte vand i nether? Nej, du kan sætte en seng. Du kan sætte en seng og så lander jeg på den og så tager jeg fall damage. Og så højreklikker vi på den. Jamen altså, så tager jeg fall damage. Jo, du gør. Vi skal ikke højreklikke på sengen. Så du ikke fall damage i sengen? Nej, det tror jeg ikke man gør. Det er ligesom en høbal. Jamen høbal, så du også fall damage. Bare ikke så meget. Er det ikke mindre? Nå, jeg ved det ikke. Men jeg ved det ikke, altså hvis du kan overleve på det, så er det fint nok. Nej, det er rigtigt nok. Det kan også være, at vi spawner et sted, hvor der er mega lavt til loftet, faktisk. Og hvis der er det, så du overlever jo bare. Det kunne være sindssygt. Okay, er du med mig? Jeg er med dig, Shady. Jeg er med dig. Det er altså godt nok kæmpe biome, det her. Hvad sker lige? Ja, vi burde nok lige craft nogle ting, faktisk. Jeg har slet ikke noget. En lille, hvad skal man crafte? En lille pickaxe? Hvorfor lader jeg lige crafting til ved siden af dit? Nej. Det er perfekt. Okay, hvad skal vi egentlig bruge diamanterne på? Skal det bare være sådan noget? Diamond. Og vent.
Har jeg ikke. Nej, der er mit svær til at spække. Der var fire. Nå ja, jeg har selv også. Jeg har selv. Åh, oh, okay. Faktisk. Okay, så det er... Jeg har selv. Jeg laver nej. Der er mit økse så. Ah. Det må du ikke. Det gør jeg nu. Perfekt. Og en diamond skål. Nej. Den var bad. Nu kan du godt få en diamond skål. Mad. Ja. Og nu er det ved at blive nat, det er altså ikke godt det her også. Åh oh, nej, og det er Mesa. Kommer der ikke sygt mange mobs? Shady! Der er en village! Nej, hvad? No way! Der... Hvordan kan vi være så heldige her? Seriøst? Ja, det er det bedste spawn, der nogensinde er blevet lavet i Minecraft. Det kan jeg godt fortælle jer. Det må være 0,0000% chance for at finde det. Eller... 1. Ja. Vent! Lavst! Hvad? Det er sådan et sandvillage. De der tårne, der er derinde, ikke? De høje ja. Der. Der plejer altid at være kister i toppen. Nej. Jo, der gør. Det kan du ikke mene. Og vent lidt, hvis der også er en iron golem, så kan vi få jern allerede. Og der er også... What? Vi har jo hay bales. Vi kan få mad. Ej, det er sindssygt, det er. Det er sindssygt. Åh, jeg skal bare have hay balesene. Bare start med hay bales. Det skal vi bruge. Ja, 100%. Vi skal have en masse mad. Okay, det er meget positivt, at vi er i en village. Så kan vi altså gemme os i husene. Men det kunne være fedt at få en speedrun record. Record på en eller anden måde, ikke? Ja, det tror jeg ikke, vi får. Tror du det? Altså, tror du? Okay. Vi har jo en kæmpe fordel. Har vi ikke det? Jo, hvad er speedrun-rekorden? Det ved jeg ikke. Nej, der er creeper! Oj, jeg fik et chok! Du må virkelig dø, Lars. Det ville være så skidt. What? Jeg fik virkelig det største chok, jeg nogensinde har fået, tror jeg. Okay, jeg har to senge, faktisk. Og så er der masser af mad til mig, lækkert. Bum. Okay, okay. Jeg havde mere mad. Jeg havde mere mad her, what? Det burde være nok for at klare spillet, det her. Nå, okay, skal vi prøve at hoppe op og loot noget? Så lige ja, om to sekunder, vi skal nok lige have lidt haybales med. Vi kan lige så godt beholde en faktisk til at clutch med. Kan man gå skal op vi ind og loot? Oh, man kan. Loot. Man kan bare gå op af. What? Okay. No way. Vil du med? Ja, jeg venter med at kigge i kisten, Lars. Der, der er den. Oh god, de er her. Er du klar? Ja, 3, 2, 1. Åh, oh, men der er jern! Ah, det er ja, godt nok godt. Og der er brød og muligt. Okay, lækkert. Jamen. Var der en iron golem egentlig? Det tror jeg ikke. Åh, nederen. Okay, jeg troede faktisk, det ville være det. Nå, lad os komme ned af. Vi har nok til at lave en spand. Ja, det er helt vildt. Men vi har ikke rigtig nok til en pickaxe. Hvad er der jern heroppe, Shady? Prøv at komme med. Åh ja, der er flere af de der. Det er rigtigt. Ja, jeg venter bare med at kigge. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Nej! Der ender pøls. Nej, hvad? What? Ej, hvor er vi heldige. Vi er for heldige, Shady. Der var også en bog derinde, men jeg tror ikke engang, vi når at bruge bogen. Skal vi lige prøve at se? Vi er nok til at komme til end. Jeg prøver lige at sætte en seng dernede og lave et sengeklutch. Hvor kan man sætte den henne? Der er bare lige nede. Pas på sommeren. Ej! Men man tog ingen damage. Prøv at sætte den. Så okay. Hopper jeg lige. Der. Okay, hvor meget damage tog? Jeg næsten ikke noget. Nej! Men okay, godt. Vi kan måske godt bruge sengen. Ja. Men jeg tror bare, jeg kommer til at højklikke, når jeg hopper ned. Du skal bare lade være med at højklikke. Altså, jeg kan godt sætte den. Altså, jeg kan bare clutch på en anden måde. Jeg kan bare bruge boat clutch. Okay, det synes jeg faktisk er en god idé, at vi prøver på i hvert fald. Burde vi lave en iron pickaxe? Vi er ikke rigtig nok til at lave to spande, så. Men vi mangler stadig et tårn, gør vi ikke? Jo, der er et tårn her også. Nej, what? Okay, lad os lige se det. Der var tre, det har jeg ikke set. Vi skal også have sengen med. Det tager vi efter. Jeg skynder så. Okay. Yeah. Let's go. Der er det pige. Vil du ikke have buen? Jo, jeg tager buen. Det gør jeg simpelthen. Super. Den napper jeg. Lækkert. Og så skal vi lige hurtigt. Jeg hopper bare lige ned herfra. Det er bare lige nemt. Er du klar? Lars? Kigger du? 3, 2, 1. Ja. Øj! Let's go. Jeg mistede to hjerter. Altså, det gjorde ingenting nærmest. Det er virkelig godt, det der. Øj. Men vi skal faktisk bruge en ting, Lars. Hvad skal vi bruge? Okay, så hvis vi sætter den her, ikke? Hvad laver du? Hvorfor slår du på den der? Okay, vi skal lige bruge en dobbeltkiste. Ja, fordi så har vi nemlig noget at lægge vores ting i, inden der vi hopper ind i de forskellige steder. Og så tænker jeg måske... Okay, hvorfor smadrer jeg nu crafting table? Det er dumt. Vi skal lige bruge en pickaxe, og så tænker jeg, at vi kan crafte en enkel spand. Og så hvis vi finder en iron mere, så kan vi få en spand mere. Er du med på det? Jeg er helt med. Okay, vi skal jo bare nedad så, tænker jeg. Det bliver vi nødt til. Men lad os lige prøve at løbe herover. Der var et, jeg synes, det var et normalt biome. Så kan vi måske bare mine ned der. Det er måske lidt bedre. Lad os bare mine lige ned. Kom til at smadre fakten. Det er fint nok, hvis vi bare miner sådan her ned. Ja. Lars, vi er 10 minutter inde i videoen nu, og vi er altså allerede ved at mine ned af. Men der er i iron her! Ej, perfekt. Jeg glæder mig lidt. Glæder I jer derude også? Det tror jeg, de gør. Det tror jeg virkelig. Så gå ned og smid et like. Det kunne være mega, mega fedt. Har vi flere fakler? Jeg har lidt. Du kan ikke bare slå mig. Hvad er det for noget? Jeg synes, det er meget aggressivt.
Ja, perfekt. Vi er ved 11 shady. Vi kommer der snart ned. Oh god. Vi skal bare ned til lane 0. Så er vi der. Men vi skal lige passe på, at vi ikke falder ned, faktisk. Hvorfor? Ja, stop! Nej! Så du det? What? Se! Nej. Okay, vi er til siden. Den vej. Ja. Jeg har ikke mere pickaxe nu. Ej, hvor nederen. Vi skal bare lige finde et sted, hvor der ikke er leve. Finde et sted, hvor der ikke er... Der! Se! Der er portal! Nej! Hvad? Må se? No way! Lige her. Okay, vi skal have lav lige et lille sted her. Vi skal lige min ud. Vi skal bare have et sted, hvor vores ting kan være. Og hvor de ikke brænder. I tilfælde af brand. Ja, okay, der. Vi har en kiste hver. Okay, hvad skal vi lægge i? Bare lægge alt i. Sådan alt. Fordi vi skal lige ind og kigge først. Se hvad der er. Okay, bare alt. Bortset fra alt, der er ubrugeligt. Det er selvfølgelig ikke så godt. Det kan vi bare droppe i lavaen. Så sætter vi lige spawn point her. Vil du sætte... Er det ikke lige meget, vi kan bare sætte spawn point i den samme? Nå. No. Sådan der. Okay, og så skal vi faktisk lige bruge en ting mere. Vi har Christian Sivel der. Ja. Jeg prøver at lave en båd. Fordi så kan jeg måske clutch derinde. Og jeg prøver... Okay. Jeg tænker, vi hopper igennem samtidig. Og så sætter du på en seng. Så kan du lige se derinde. Jeg tager din... Jamen, jeg starter med at hoppe ind og bare sætte båden, fordi jeg ved ikke, om jeg kan lande det. Er du klar? Nå, ja, okay. Hopper du med? Ja, okay. Hop! Kom så! Prøv lige at se, hvor sindssygt det ser ud. Men, nej, hvad? No way! Ej, hvor er vi heldige! Og der kommer... Boom! Nej, jeg rammer... What? Nej! What? Hvad skete der lige der? Jeg ramte... Nej, hvor sindssygt. Nej, hvor sygt! Du er et kæmpe bæst! Okay, lad os, vi skal bare lige hoppe ned og dø. Ja. Fordi, så har vi vel vores ting. Ej, hvor er det... Det er det vildeste spawn, vi overhovedet kunne have det der. Okay, det er den her vej, tror jeg. Jeg ved det virkelig ikke. Altså, vi har bare løbet rundt i nether i et godt stykke tid nu, faktisk. I sygt lang tid. Det føles som sygt lang tid, Shady. Altså... Åh, men hvad? Der er faktisk et fortress. No way. Det er der. Det. Dernede. What? Hvad? Okay. Det synes jeg er sindssygt. Vi skal derned. Åh, men nej, der er også sådan en portal, der er halvt færdig. What? What? Nej. Er der ikke en kiste? Vent, der er mega meget flint obsidian. Shit. Der er en ond mand. Wow. Ja. Nice. Okay, lad os komme herned. Vi skal bare finde blazes nu. Okay. Det er det eneste, vi mangler. Ej, jeg skal lige have mit pickaxe på i hotbaren. Sådan der. Jeg er ready. Let's go. What? Det er faktisk et vildt fortress, det her. Og der er blaze spawners. Ja, tak. No way. Ej, nej, det er så godt. Og vi har allerede fået første blaze shot. Let's go. Perfekt. Vi skal faktisk kun bruge 6 blaze shots. Fordi der er 12 felter nede i en portal, jo. Og vi behøver ikke finde portalen, for de er over det hele. De er nemlig over det hele. Nede i netter. Lige under os. Men vi har faktisk lidt et problem, Laust. Ja. Vi skal jo sådan lidt grave ned og lave portalen samme sted, som vi spawner. Fordi så kan vi nemlig komme tilbage igen, hvis vi dør ind i noget end. Ja, det er rigtigt. Så vi skal lige finde portalen igen efter. Ja, vi skal lige... Der spawner altid sådan en portal i nærheden af, der hvor man spawner. Så det er fint nok. Jeg fik en mere. Der er en mere her. Blaze heals. Jeg har to nu. Okay, det har jeg også. Perfekt. Vi mangler kun to mere, Laust. To blaze shots mere, så vi har sygt hurtigt, det her. Det går sygt hurtigt. Jeg troede lige, jeg var ved at falde ned. Må du den? Der var ikke mere! Jeg har tre! Haha! Lad os dræbe! Blaze. Kom så. Du har den. Vi spiller Pong. boom! Ja! Vi fik den! Ja, perfekt. Vi skal bare tilbage, Laust. Og jeg kan huske, at vi skulle over bjerget der. Så lad os komme afsted. Lad os bare prøve at se, om vi kan finde tilbage. Jeg ved det virkelig ikke. Ja, jeg håber, at vi kan. Ja, ellers så laver vi den bare cirka i nærheden, tænker jeg. Laust, er det ikke herovre? What? Her hvor de vil hoppe ned! Ej, det gjorde jeg... What? Det er et kæmpe mål. Det er lige her. Var det ikke her? Det ligner i hvert fald det. Ja, okay. Så skal vi bare nedad, faktisk. Og jeg tænker, vi laver det lidt safe, fordi vi skal kunne komme herned igen. Hvis det er, vi dør. I tilfælde af, at vi dør, ja. Og der er vores portal. Det er derfor, jeg siger, at det er vores spawn. Der spawner altid en portal lige der, hvor det er, vi er kommet ind i nedad, jo. 3, 2, 1. Ja! What? Laust, du kan bare hoppe ned nu. Skynd dig. What? Ej, det er sindssygt. Jeg redder den. Kom nu, vi skal bare have den, der dræbt. Rammer den? Ej, hvor sindssygt. Ej, hvor du god. Kom nu! Ej. Den der, den rammer. Gør den ikke? Den gør. Jo, den rammer lige. Nej! Den der rammer. Wow. Umuligt. Nej, okay, fint nok. Den er smidt. Den flyver væk. Mina, du ned? Vi skal bare ned her. Og der er sort sådan noget blackstone. Jeg har ikke mere nu. Det er der kun på de sidste lag, er der ikke det? Det tror jeg. Prøv lige at overveje, der er endt under os lige nu, Shady. Det er ret sygt. Jeg har aldrig oplevet noget af det. Hvad? Der er bedrock. Der! Se! Der er hul! Nej, må jeg se. Der er hul direkte ned igennem. Okay, vi skal bare have ned. Er du klar? Ja. What? Nå, what, men Laust, hvilken portal skal vi have? Yeah, Men vi skal lige lave om. Vi skal lige lave vores blaze powder om. Nå, ja. Det skal vi da.
laver vi bare Eyes of Ender. Der. Du skal lige lave dem alle sammen. Og så skal du faktisk have en ekstra enderpøl til at clutch den, for vi falder ned fra himlen for end. Nej, shitty. Ja, så det er lidt et problem. Lad os lige gøre sådan her. Så der, du kan bare sætte resten. Kom så! Laos, er du klar? Er du klar til? Boom! What? Den lyser sådan op. Og det har jeg aldrig lagt mærke til, at de gør før. Nej, what? Den lyser sådan helt området op. Okay, er du klar? Jeg gør det først, okay? Jeg er ikke klar. Jeg gør det først. 3, 2, 1. Åh, jeg faldt ned! What? Søren crashed! Nej! What for dumt? Ej, hvad? Nå, men Shady, vi er sgu blevet sat tilbage. Jeg ved ikke lige, Søren crashed. Altså, jeg har mistet en masse ting, eller ikke mistet en masse. Min Iron Pickaxe, den er i hvert fald væk. Jeg har ikke mistet noget durability på min pickaxe. Sten pickaxe til gengæld. Det er meget nice. Ja, det er mærkeligt. Der er heller ikke nogen gang mere. Men jeg tænker altså bare, at vi skal hoppe ind igennem, og så skal vi altså... Nå, du klods der. Vil du gøre det først? Ja. Er du klar? 3, 2, 1. Åh, jeg faldt ned fra himlen! Ah! Okay. Jeg landte den! Nej. Okay. En strategi, ikke? Land ude fra platformen, og så ender på et input. Men hvad? Lars, der ligger en bedrock herinde. Nej, hvad? Jeg hopper igennem. Okay, hop igennem. Nej, vent. Nu er bedrocken væk. What? Den forsvandt. What? Og du landte deroppe. Det var meget smartere. Jeg hopper op til dig. What? Det var genial. Ja, tak. Okay, vi jeg fik bedrocken nu. What? Nej, hvad? Den er efter mig. Okay, det kan man ikke klæde over. Den ender man. Husk det, er dig, der har buen. Du skal smadre dem. Men jeg har kun halvdelen af mit liv tilbage, det er ikke så godt. Men det er lige meget. Altså, vi har spawn point. What, der er mange ender. Pop! Du er døde lige. Jeg er døde. Hvad? Nå, nu er jeg tilbage ved portalen igen, og der ligger faktisk en enderpearl lige her. Så det var heldig nok. Jeg har været ind igen. Okay, du skal nok skynde dig lidt, fordi jeg skal tage smadre. Klarer du det? Shady, jeg landte på siden. Jeg landte på siden af end. Okay, jeg fik smadret en af de der nu. Jeg bygger videre til næste. Perfekt. Der var Enderdragon. Jeg kunne se den flyve lige under mig. What? Nej, what? Nej, jeg faldt ned. Nej. Nej. What? Jeg skal bare sted. Jeg har alle mine ting. Shady. Ja. Shady. Der er en masse endermænd. Og jeg troede lige, de var efter dig. Det var de ikke. Seriøst, det her spil, ikke? Det er mega bugget. Hver gang jeg hopper ind i nether, eller ind i end, hedder det, så får jeg mine ting fra før. Ligger mine ting på jorden? Et eller andet sted? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg prøver lige at kigge rundt omkring. Ej, det er sindssygt. Der ligger en enderpøl random. Prøv det at overveje det. Der ligger bare lige pludselig en enderpøl. Jeg fik op mine ting. Og det var inden jeg gik end. Ja, altså den her server, ikke også? Den er helt... Det giver ingen mening. Den crashede jo også bare lige pludselig. Det giver jo ingen mening. Ja, det giver ingen mening. Men altså, det er fint nok. Altså, det giver også en stor fordel. Men jeg tror ikke rigtigt, det her det tæller som et speedrun. Så vi kan ikke rigtigt... Det tror jeg heller ikke. Okay, skal vi bare skyde den? Nej, jeg har faktisk lidt en idé. Hvad? Du ved, vi har sengen. Skal vi bare prøve det? Jamen, jeg er ikke så god til det. Altså, jeg plejer lidt at dø helt, men... Nå, men ved du hvad? Vi prøver bare, Shelly. Jeg prøver. Skal nok. Okay. Okay, der var skud. Oh. jeg tror... Nej, okay, den kommer ikke ned. Okay, du... Hvor mange pile har du lige? Ja, det var den sidste. Okay, men du fik skadet den lidt. Nej, vent, hvad? Den har stadig en. Deroppe. No way. Den healede lige alt det, du lige skadede den. Nej, hvor er det noget? Jeg skynder mig derop. Prøv at se, så sætter man bare lige nogle blocks der og der. Og så... Jeg kan bare mærke den eksplosion der. Okay, vi skal bare være klar med en seng. Jeg skal sætte sengen ved hovedet af den. Ja, okay. Vi skal gøre det på en lidt speciel måde, ikke? Jeg er klar. Okay, gør det. God. Så sætter jeg en seng der. Så sætter jeg lige to blocks her. Okay, jeg fløj op i luften. Lars! Jeg clutchede! Nej, what? Nej! Ej, der er no way! Der er no way! Nej! Alle de der dog efter mig. Alle endermændene. Det er klart. Nej! Wow! Okay, jeg blev skubbet ud af verden, Shady! Nej! Okay. Det gjorde jeg også. Nej. Lars, har du også stadig dine ting? Jeg har stadig mine ting. Det er sindssygt. Det giver ingen mening. Okay, her. Tag lige en enderpøl. Fordi jeg havde to fra før inden end. Og så har vi... Vi har faktisk en crafting table. Og så kan jeg lige hurtigt lave noget mad til dig, så vi har lidt ekstra. Ja, jeg har faktisk nogle høballer her, opdaget lige. Så, Du må gerne få det alligevel. Jamen, tak. Ha. Okay, lad os komme afsted. Ja, vi kommer afsted. 3, 2, 1, hop. Og vi kaster. Nej! Nej! Sidste blok på hele verden. No way. Jeg skal bare mine mig op, men altså, alligevel. Jeg landte det der. Det synes så mærkeligt. Sådan ting. Jeg kan ikke sætte sengen. Jeg prøver her. 3, 2, 1. Er vi klar? Nu!
Nå, ja, vi fik en! Wow, wow, det gik godt. Vi fik mega meget damage. Der er en ender. Har du noget vand? Jeg under noget vand. Ja, jeg under den nu. Vand. Jeg smadrer. Se, hvor meget damage vi tager. Shady. Ja. Ja. Du overlod det ikke. Lars, men du har en enderpøl. Jeg har en enderpøl. Okay, jeg hopper igen, jeg hopper igen. Kan jeg klodse den? Kan jeg klodse den? Jeg klodser. Jeg bliver angrebet af Enderman, han. Det er ikke godt, det her. Nej, what? Åh, jeg fik den, jeg fik den, jeg fik den. Den er mega low, you shady. Ja, jeg har skadet den ret meget. Den har lige været nede i mellemtiden. Okay, kom what? Så. Lad os få den ned. Det er den sidste gang, den skal ned, tror jeg. Jeg har stadig en seng tilbage, nemlig, så det tror jeg. Vent, jeg kommer ned nu. Jeg kan stå den ihjel med sengen. Gør det, gør det, gør det. Skynd dig. Okay, kom nu. Hvor er hovedet? Ud af de her. Sætter bare to blocks. Der. Nu. Ja! Let's go, shady. Let's go. Men det virkede, Lars. Uden armor endda. Vi har lige klaret en enderdragon uden armor. Ej, det er sindssygt. Det er godt nok vildt. Og så i verden med, en verden med lag. Altså, what? Yes, jeg fik F1. Det er helt sindssygt. I må have tusind mange tak, for at I gad at kigge med. Og husk at smide like. Vi ses. Vi ses. Hej.